I denne her video, der viser jeg dig, hvordan at du bruger vores Scanovus Flow. Den er lavet så simpelt som muligt, så du lynhurtigt kan komme i gang. Det du starter med, det er egentlig at tage det lange rør her og håndtaget og forbinde dem med hinanden. Herefter tager du støvsugerhovedet og sætter ned på stangen, så den sidder helt fast. Og så skal du egentlig bare tage batteriet og putte op i toppen af støvsugeren her og sikre, at den sidder i. På displayet der kan du vælge sugestyrke alt efter, hvad det er, som du skal gøre rent. Eco Mode fungerer til langt det meste, men har du at gøre med mere genstridigt snavs, så kan du altid skrue sugestyrken op. Du kan nemt justere længden på støvsugeren, så den passer til den højde, som er allermest komfortabel for dig. Du kan naturligvis bruge den som en almindelig støvsuger til gulvene, men du kan også tage det yderste rør af, hvor du så både kan bruge den til sofaer, vindueskarmen og endda også bilen. Jamen, når du er klar, så kan du egentlig bare gå i gang, og uden ledninger, så kan du nemt og hurtigt bevæge dig fra rum til rum. Når du er færdig med at bruge den, så tømmer du egentlig bare støvbeholderen med et enkelt klik, og så er du klar til næste gang. Du kan enten hænge den op med vægbeslaget, eller du kan folde den helt sammen, og så vil den faktisk stå helt af sig selv. Og det er sådan, du bruger Scanovus Flow.